der. Dobbelt duplet, det er jo ufedt. Jeg ved ikke, jeg er helt sikker på, at man stager, men jeg ved i hvert fald, hvad det betyder selv. Dobbelt dupletter. Og så lægger jeg lige dem om her. Så de lige lægger sådan her. Det kan da også godt være, at jeg skal dele dem ind i 70, 81, 82, 84, 85, 86, 87, 88, 79, 70, 81, 82, 83, 84. Det kan være, at jeg skal dele dem op endnu mere, fordi der er det der plastik på, jeg skal dele dem op i 5 årgange her. Så det er 70 til 1974. Vi laver bare en ny en her. Yes, 1970 til 1974. DOBBELT dobbelt og så dubletter. DOUBLETTER. Yes, dobbelt dubletter fra 71 til 74. Det er selvfølgelig dem her allermindste af, men jeg vil godt dele dem op i 5 år her, fordi så så den her er så kun en af. Nej, den havde kun 4 af, men lad os lige gøre det alligevel, fordi så ikke får en kæmpe stak her. Så bliver de delt op sådan her. Så kan jeg bedre finde ud af det her. Det er 1975 til 1979. Yes, og så skal jeg sammenligne. Så skal jeg sammenligne, hvad ham der storforhandler, hvad han har. Så køber jeg alt det, han har mange af, det vi har forvejen her. Plus har mange nogen, jeg ikke har de her, så køber jeg også lige dem bare for sjov skyld. Altså de her kan jeg også give væk, jeg ved ikke hvilken nogen af dem jeg kan få flest af. Jeg skal lige ud og pusse næse igen, kan jeg mærke. Nej, de ligger så sådan her, så der også, jeg har også nemmere ved at gøre, så jeg kan pusse næse igen. Og jeg havde nogen fra 88, hvor jeg havde 4 styks. Det var sådan dem, jeg har mest af. Det kunne være på hans liste, jeg kan se, at han har 4-5 stykker og et eller andet, så køber jeg den for sjov også. Men jeg har ikke penge til det lige nu. Jeg har også lavet en bestilling på lidt over 500 kroner. Skal vaske hænder hver gang du gør noget med pus næse og snot og sådan. Det plejer jeg at gøre. Ikke altid, men når det er sådan der. Ej, når man pusser næse og sidder og roder på ting, så kan du lige vaske sine hænder. Det gør jeg dog ikke, hvis jeg er ude i byen og sådan noget, så pusser jeg bare næs rundt omkring. Nu går jeg bare hjemme her og laver video. Også hvis man har kløet sig alle mulige steder i øjnene og på ryggen, man har siddet og kløet sig og sådan noget, så er der også en god der lige ved skænder. Hvis man har ligget og kløet sig alle mulige steder og grattet og sådan noget i øjnene og hovedet og sådan noget. Yes.
så 74 og så 79 her. Så har vi 80'erne her, 80, 80, 81, 82, 83, 84. 80 til 84. Yes, jeg fik ikke købt printerpapir. Det kan jeg måske lige gøre i boghandleren på mit Mastercard. Så tog ud i dag, så kan jeg lige købe en pakke med 100 printerpapir. Det kan koste mere end 50-60 kroner eller sådan. Og det var så 1980 til 1984. Dobbelt dubletter. Nej, så er det ikke andet end udover jeg har en sample sammen, så har jeg faktisk også fire stykker, men jeg har dem jeg har flest af, det er kun fire. Det er sådan set bare for sjov skyld, jeg gør det her. Så 80 til 84. Det er det her, så er det delt lidt op her, og så kan jeg hurtigt få dem fra her. Så laver jeg en mere for, pludselig ikke gør jeg på alle sammen, men jeg har også kun flest af dem for 70 og 80 her. Streger lige det andet ud, der har stået noget her. Vender sæden om, jeg kan genbruge jo. Yes, det var så 1985. 1985 til 1989. Yes. Der er ikke nogen for 85, der er nogen for 86, og så har jeg den for 88. Det er så dem, jeg har flest af her. Nej, så har jeg fire af de her. Jeg har fire for 1988 her. Så vil jeg se, om jeg, hvor mange af de andre, jeg kan få flest af. Men der er bare nogle, jeg kan give væk også på første dankort, beholder lige, for jeg ved ikke, hvilken en af dem, jeg kan få flest af. Det er så 89 og 89, det her. Yes, så lad os lave en fra 90 til 94, så er det sådan set. Jo, det er dem her. Dem har jeg tre af her. Det er da meget sjovt, og jeg skal ikke bruge dem til noget som helst, jo. Det er bare for sjov skyld. Til 1994. Ja, så skal det selvfølgelig være de så gamle som muligt, selvfølgelig. Jeg skal ikke prøve at få 20. Jeg kan bare gå ned og købe 30 andre sandblade for 100 ensemblade for 4.000 kroner eller sådan noget. Så kan jeg jo godt få 40 og 1, så jeg kan lige date det gå ud på der. Nej, det skal vi selvfølgelig have mange fra 70'erne. Mange ens fra 70'erne, de der. Det finder jeg lige ud af, at gøre det bare for sjov skyld, det her. Men det her også dubletter, det er noget, jeg kan give væk også. Men jeg har lige taget dem til side. Fordi jeg skal lige bruge dem til at lege lidt med. Inden jeg giver dem væk, så skal jeg tjekke, hvor mange jeg kan få af de her. Så den kasse skal lige sættes til side til mig. Nu har jeg også nogle pocketbøger og sådan noget her.
Jeg er begyndt at samle. Jeg har faktisk bestilt nogle af dem her. Må vi tage dem fra igen her. Og lægge hernede her. Det var de her pocketbøger her. Jeg har bestilt, men det gjorde jeg så ikke alligevel, fordi dem tog jeg ikke fra, fordi jeg ændrede min bestilling. Jeg havde tænkt mig at bestille noget mere af det her. Og Lone Ranger og noget, der hedder seriepocket, men nu glider de ned. Nu kan de ikke ligge der. De kan så ligge oven i mine dobbeltdubletter her. Og noget, der hedder Lone Ranger, så sælger han også. Også de her, John Nero. Og noget, der hedder seriepocket her. Så yes, lad os bare lade dem ligge her. Det er dubletter, men det er nogen, jeg skal bruge til at lege med, inden vi giver væk. Så lad os pakke videre her. Jeg vil ikke pakke, det er med at pakke ned nu. Der er så nogle flere for 80'erne her. Og nogle ekstra hæfter, det er noget helt andet noget. Lad os starte med at pakke det ned. Jeg har en kasse med dubletter fra 80'erne, så det skal så set bare blandes ned med den ene gang. De der ekstra hæfter, de skal tages fra og lægge den i en anden kasse. Yes. Men først vil jeg bare lægge det. Jeg vil lægge mine poser bare først. Jeg vil ikke begynde at lægge dem i årstallet eller noget der. Fordi jeg har nok med bare, at de skal ned i poserne først. Og på den anden side er det måske, fordi de skal op i poserne. Men jeg gør det bare lige nu for at komme i gang. Fordi de skal op af poserne igen. De skal op af poserne igen i gang, ja. Men jeg gør det, fordi så har jeg poserne, plus de er sorteret og sådan noget, så skal de bare lige ud og have et Morco TV klistermærke på. Der er faktisk to af dem også her. Så men det finder jeg, men lad lige være med at tage dem fra, fordi det kunne være, at jeg tager de to fra nu, og så er der en mere. Så det kan jeg bedst se, når jeg skulle lægge dem nummerovlen, så lad os bare lægge dem her. Og det er sådan to, jeg vil lige tage fra her. For 81, gør det bare ikke lige nu, der kan være, der er en mere. Og det kan være, jeg har en mere også nede i den anden her. Og så skal jeg lave de der gaveposer med nogle ekstra, så er det også nemmere. Så tager jeg en for 70'erne og en for 80'erne og en for 90'erne. Og så sådan et stort blad fra 100 sider, så lidt til mine luksusgaveposer. Så er der et blad for 70'erne, et for 80'erne, et for 90'erne. Og så prøver jeg at lave de poser, der skal være mere end et blad i. Yes. Så nu begynder jeg at have det varmt også. Jeg skal ikke gøre det sådan nogle dage, hvor jeg også har et varmeproblem. Dem er der også to af her. Men jeg lægger dem bare lige hen nu. Lige vent til de kommer i orden. Ej, ved du, altså, jeg kan aldrig komme videre, hvis jeg skal vente på, at jeg ikke har det varmt, eller fryser, eller jeg er tørstig, eller træt, eller jeg kommer aldrig videre. Jeg vil bare fortsætte. Selvfølgelig ikke, hvis jeg sidder og bliver dårlig, der er 30 grader varme og sådan noget. Jeg har det for varmt nu. Så jeg kan mærke, at jeg begynder også at svede på ryggen, og det vil bare fortsætte, så jeg vil lige få smidt blusen her. Eller bare ligger og glor fjernsyn. Jeg tror simpelthen ikke, der bliver så varmt tilbage. Det er bare fordi, jeg laver det her.
man kan jo godt få varme lidt, når man sidder og roder med at gå lidt rundt og løfte rundt på ting og sådan noget. I hvert fald hvis man er meget overvægtig. Altså når jeg får en ny